Jeg hedder Sissel. Jeg kommer fra oplevelsessejlet Plusdag.dk, som inspirerer danskerne til at få nogle super fede oplevelser. Hos Plusdag der mener vi, at det er de små ting, der tæller, og derfor er vi i dag taget til Rema 1000 i Høje Taastrup, hvor vi vil hjælpe folk med at pakke deres varer og give dem en rigtig plusdag. Så lad os komme ind og komme i gang. Det gjorde mig glad at tænke på, at det også kan ske i Danmark. God oplevelse. Jeg synes, det er dejligt. Det er smil på læberne, fordi det var også nogle glade mennesker, der gjorde det. Det var helt fantastisk at komme til Rema 1000 i dag og blive overrasket af det, så tusind tak for den service. Det gør en god dag endnu bedre.